Er det noget, jeg ved noget om? Er det noget, jeg kan kvalificere debatten på? Har jeg tid? Gider jeg? Er det overhovedet noget, jeg føler, jeg kan bidrage noget med? Det er de primære overvejelser, jeg gør mig. Man skal for det første vide, hvad kontekst er det i. Er det et baggrundsinterview, man laver? Man spørger altid journalisten, er det her til baggrund, eller er det direkte citat? Hvis det er direkte citat, så skal man bede om at få lov at se det, man bliver citeret for. Det er min helt faste grundregel. Hvis det er til baggrund, så kan jeg sagtens finde på at sige, det her det er simpelthen det værste crap, jeg nogensinde har set. At det hænger simpelthen ikke sammen. Men det skal du ikke citere mig for. Sådan kan jeg sagtens tale med en journalist. Og det er klart, at man skal være meget opmærksom på, altså filtrere det fra, man gerne vil have, går videre, og det, som man ikke vil have, går videre. Tit og ofte så foregår det jo på den måde, især i de her lidt længere tv-interviews, som der er i dag, fordi vi har 24-timers kanaler, som kører hele tiden, at der kan der meget ofte være 10 minutter kvarter til et interview. Og så kan du altså ikke sidde og padle rundt i nogle tal i et kvarter. Du bliver altid, hvis du overhovedet skal være interessant for seerne, spurgt, hvordan man vurderer den her sag, og hvorfor skete det, der skete, og hvad tror man årsagen er til, at Frankrig siger sådan, eller Tyskland gør det her nu, eller hvorfor kom det ikke for 14 dage siden, eller den slags ting. Det vil jo altid være en vurdering. Du kan ikke sige, jeg har talt med kansler Merkel, eller jeg ved nøjagtigt sådan og sådan. Det vil altid være, og det er det, de er interesseret i, det er det, seerne gerne vil have, det er fagpersonens vurdering af, hvorfor sker de her ting i international politik lige nu, i stedet for 14 dage siden, eller hvad sker der i morgen? Hvad kan man forvente, at EU-kommissæren gør på næste topmøde i lyset af det, som Rumænien har sagt, eller Viktor Orbán har været ude at sige om flygtninge? Den slags spørgsmål får du hele tiden. Og hvis ikke man kan svare på det, eller ikke ønsker at medvirke i den slags, så skal man holde sig langt væk, for det er sådan, det foregår i dag. Jeg blev spurgt, hvordan vurderer du det her, ikke? Og jeg kunne jo have sagt, at altså, det her det er et udtryk for panik, et udtryk for, at man ikke ved, hvilke ben man skal stå på, og så kommer man med sådan et forslag, som ikke har nogen gang på jord. Det kunne jeg have sagt. Det kan godt være, at nogen også var blevet sure over det, men det var trods alt ikke de gloser, som jo gav anledning til den her ballade. Jeg er dog ikke så overbevist om, at mildere formuleringer også ville have hjulpet. Det kan godt være, at jeg også havde fået valgt i problemer med det, fordi det handlede jo også om hele situationen. Det handlede om, at der var jo forud for det her interview i fjernsynet TV2 News, der var der jo en massiv kritik af regeringen for det her forslag, og jeg havde været meget tydelig i den kritik. Og så var det her ligesom prikken over i'et, så det er meget muligt, at det også havde givet anledning til ballade. Det kan jeg jo ikke forudsige. Jamen, det er en meget naiv opfattelse, at forskere ikke altid har et perspektiv på det, de siger. Og verden er redigeret, og det er den altså også for forskere. Og det er helt almindeligt og naturligt i Frankrig og Tyskland og alle mulige andre lande, at intellektuelle blander sig. Det er nærmest en forventning i den offentlige debat, og tit og ofte meget passioneret. Det er vi så ikke så vant til herhjemme, og det kan nogle gange sætte sinden i kog. Men den her meget stringente opdeling af, at noget er rene fakta, og noget er ens personlige vurdering, det mener jeg simpelthen ikke, den sondren holder vand længere. Der vil altid være et perspektiv. Og det mener jeg egentlig også, der er i sådan nogle sager, som vi taler om her. Så nej, det er jeg meget uenig i, at man kan lave den skarpe sondring. Og jeg synes heller ikke, det er noget problem. Jeg mener, man undervurderer seerne, hvis man taler om fjernsyn. Men det kunne lige så godt være læsere i en avis eller et radioprogram. Jeg mener, det er en klar undervurdering af folk. Journalister og kommentatorer har jo lov til at have alle mulige meninger og kommer konstant til orde alle vegne med personlige meninger. Så det er man jo fuldstændig vant til, at der selvfølgelig er et snit, som bliver lagt ned over en analyse. Og sådan er det da heldigvis også for forskere. Det var ikke godt, hvis vi kun skulle høre på journalister hele tiden. Jeg tror, at der er mange, at især de yngre forskere, som føler et enormt pres. Både egentlig et pres for at ytre sig, for at blive set, for at bidrage, men altså også et enormt pres for ikke at træde forkert.
Så det er sådan et krydspres, som rigtig mange er i øjeblikket. Og så er der jo altså også bare, især måske i Danmark, den her idé med eliten, og eliten har for meget magt og for meget indflydelse. Og det gør jo nok, at rigtig mange forskere tænker, nå, så må jeg hellere holde min mund, fordi det, jeg siger, det er jo elitært, eller det er jo, jeg står på basis, jeg står på noget viden, og det kan meget, du kan meget hurtigt ryge over i en kategori, hvor du får at vide, du er elitær, og at det der, det er et elitært synspunkt at have. Og derfor så trækker man simpelthen følehornene. Det tror jeg, der er rigtig mange yngre forskere, der gør, måske også ældre.